Vi tager en hit med det her tredje gennemløb. Vi er cruiser under 50. Og vent over 50. Det er mega skylde. Jeg er mega skylde lige nu, der har det. I kender Rasmus, det gør, hvad man kan prøve at følge med. Så er det Frederik Bruun. Det er Michael Bauer og Oliver Nielsen. Hvad stiller til start? Frederik Mikkel. Mikkel har den her. Det der gør, man kan få med. Frederik Biernas. Det er Michael og Oliver.